Velkommen til den her video, hvor jeg vil lige vise, hvordan kan man sætte en af de ting, vi ofte ser hos de studerende, det er, at man glemmer sådan noget med installationer, og specielt nedløbsrør og tagnedløb og tagrender. Det er en ret væsentlig del af en bygning. Vandet bliver lidt væk på en forsvarlig måde. Og til det er der faktisk en lille family, der hedder tagrender og nedløb, der ligger ikke inde i templænen, fordi igen, så ville templænen blive uoverskuelig stor, hvis alt skulle ligge derinde. Så derfor ligger den ude på fronter og kan hentes ned derfra. Og der står lidt her, hvordan man kan gøre det. Man kan søge på fronter. Jeg vil også vise det her, hvordan I kan. Et er, at man skulle markere denne her, og det gør jeg nu. Jeg markerer selve navnet her. Sådan der. Og så siger jeg Ctrl-C. Så har jeg kopieret det navn. Det er også det, der står her. Så går jeg ind på fronter. Og ind på fronter, nu ved jeg så ikke, om den er lukket ned her. Jeg kan lige prøve at opdatere, den er nok. Nej, det er den ikke. Så går jeg ind under, og det er sådan set ligegyldigt, hvor I står henne her. Det kan jo godt være, at I står inde under jeres eget rum. Nu kan jeg lige. Når I står herinde, jamen, så kan I gå ind under, lige klik på jeres navn her. Sætter den lige op, så den har det samme billede som studerende. Så det vil nogenlunde se sådan her ud. Så kan I klikke på jeres navn. Og herinde, der kan I gå ind og så bruge Windows V. Så kan I se nogle af de ting, jeg har haft kopieret her. Windows V er jo, den husker hele dagen, eller alt det man nu, hvis man nu har åbnet computer, så længe man har det, så kan man bladre i alle de ting, der er blevet kopieret herinde. Og der kan man jo tage, hvis det var noget andet, nu er det denne her, I skal bruge, så i grund kunne jeg bare sat Ctrl-V, men det er mere for, at I også lige lærer denne her kende. Og så trykker man bare Enter. Og så kan I se, så siger den søg, og så finder den noget her. Den finder også rumtitel, det vil sige, at man kan klikke her, så ryger man direkte ind i rummet. Så I skal klikke på denne her først. Her, når I er kommet herind, så kan I højreklikke. Og så giver jeg sig igen længe som. Det er derfra. Og så ryger I herind, og så hedder den Kære R20 tavleløb, og så gemmer I den derinde. Den har jeg i forvejen, kan I se, og derfor hedder den 1. Men det gør som ikke så meget. Denne her, den er opdateret til R20, så der behøver I ikke at åbne den som sådan. I kan bare hoppe direkte ind i jeres Revit. Det er her. Og herinde stiller jeg mig lige i stueplan, det er der. Lukker lige de resterende billeder ned, dem skal jeg ikke bruge. Jeg klikker på den derovre. Og det jeg nu gør, det er, at jeg sætter min family ind, så jeg siger luk family. Og den kan godt huske, at jeg har været herude siden. Nu ligger der jo to, de er identiske. Jeg tager den, der bare hedder tagrende og tagmeløb. Den vil den også hedde hos jer. Så ser jeg åben. Så sker der ikke noget. Nogle gange så får man den i sådan så nær ved musens pointer eller pil her. Så når I ikke gør det, så kan I gå ind under Architecture. Og så kan I gå ind under Component og bare klikke på Component her. Og så kan I se, så dukker den typisk op her. Hvis I ikke lige kan finde den der, kan man klikke her og så kigge på nogle af de andre families, der ligger derinde. Der er en, der hedder No Angle, og så en, der hedder Angle. Det er den her med vinkel, fordi jeg har taget her. Så den klikker jeg på. Og der den er sådan det, der hedder plan. Så I rammer, skal ligesom have fat i væggen. Og den skal nok være her. Så jeg venstre klikker der. Så kigger jeg ind, hvordan ser det i grunden ud, og det gør jeg ved at kigge ind fra mit projekt Vest. Så hvis jeg klikker her og siger Go to Elevation View, så kigger jeg ind her, ser det sådan ud. Sætter lige lidt farve på og sætter lige lidt til medium her. Her, der er nogle højder, Elevation fra level står til 0. Der kan I se, der kan man bruge piltasterne og flytte op. Jeg tager lige og ændrer. Så 1-50, så sådan det. Og så skal den sidde et stykke herop. Nogenlunde sådan her. Så kan I se, at der står from elevation, og så er der
offset from host, så man sige, det er sådan set den samme. Så går I herind og siger, om den afstand, jeg nu skal have, der er en vis afstand her fra den her og hertil. Den kan jeg jo lige prøve at måle for væggen her. Jeg har sat den ind, og hertil, der er 800. Så det skal nok nogenlunde være omkring 800. Nej, det var ikke den afstand. Det er den afstand herfra. Der er 300. Så den skal nok være en 300 mm kortere. Så jeg klikker på den her, går ind under Edit Type. Så går jeg herind, og så ser jeg godt og distance from wall. Nu skal det være 300 mindre, så hvis jeg nu prøver med 500, siger jeg lige flytte den her dialogboks lidt. Sådan, og så siger jeg apply. Så kan I se, så flytter den så lidt der. Der er også en anden afstand, der er pipe distance from wall, der står 50. Så nu sætter den til 25, siger jeg apply. Vi kan se, så ser det sådan det ud. Den kan godt være, at den ikke skal ligge klods op af her, men en lille afstand skal der jo nok ind over. Typisk vil der jo være tagsten, der går ud, og de er ikke tegnet på her. Det her det er jo bare et simpelt tag, der er en stor klods, kan man sige. Som I ser, at tag jo normalt ikke ud præcis. Så, men der skal man arbejde noget videre for at få et tag, der faktisk er meget mere præcist. Og man tegner som regel ikke tagsten, men det kommer I til senere. Det er bare et generisk tag. Men selve tavlen måske også en anelse. Skal jeg lige se. Der står godt der. Radius 75. Det er halvandet med. Jo, den er faktisk god nok. Det lader vi være, som det er. Afstanden her på de 500, den tror jeg, vil sætte til 520. Sådan der. Nu tror jeg, der var 25 derovre. Nu kan godt være, at der så også skulle være 25 her. Nå ja, så er der ens afstand. Så vil jeg gerne have det her til at gå en lille smule højere op. Og der må kunne pipe length under gutter. Det er den der. Den er 620. Behøver den ikke. Knække kan jo godt komme nogenlunde efter her. Så hvor meget af den afstand der er her. Og jeg vil gætte på, hvis jeg sætter den til 450. Ser det sådan der ud. Det er sådan set okay. Så skal den jo ikke stoppe her, men den skal ende hernede af. Så jeg skal lige vide, hvor langt går den ned. Nu må jeg så sige, den sokkel, sådan ser det heller ikke ud her. Sokkelen, den vil typisk ligge længere i enden. Men det er fordi, vi har lavet en relativt simpel sokkel. Det kan godt være, at den skulle ændres en lille smule. Vi kan ikke lave den mindre. Den vil altid være, når det drejer sig om en structural foundation, så vil den altid være mindst lige så bred som den væg, vi har med at gøre. Men vi kan jo være, at vi skulle ændre den til 450. Det ser vi på om lidt. Jeg vil gerne have det her til at gå hele vejen ned, og den afstand, jeg har, got a distance from ground, der står den 1800. Jeg vil gætte på, at den skal være 3000. Og så er der noget, der er galt. Godt og længst. Godt og... Det er denne herovre. Jeg tager lige og flytter den nedad. Det kan jeg nok ikke. Jeg siger lige OK til det her. Flytter den nedad. Sætter den til 0, så ligger den hernede. Godt være, den skal være en lille smule højere op, fordi der kommer en savnedelsbrønd, den skal kobles på, og der er en krave på, så det kan godt være, den går en lille smule. Lad os bare sætte den der, det er fint nok. Og så skal den jo et stykke op, og det må være omkring 200. Jeg kan lige prøve at måle herfra. Det er 200. Så jeg ændrer lige på denne her, går herind og ændrer på den til at være 3200.
så siger jeg OK. Så ser det sådan ud. Den ændrer jeg lidt på. Edit, det var for meget. Den skal en lille smule under 3200. Det bliver 3180. Sådan der. Så kigger jeg ind fra, den blev sat i, var det i nord? Jeg prøver lige at se, om det er nord. Det var det ikke, så var det syd. Der var den, det var i nord. Så jeg lige sætter lidt farve på, det er lidt nemmere at se. Sætter lige den her til 1 til 50. Det er sådan her. Så er der nogle længder, der ikke helt passer. Hvis vi tager hele længden af bygningen her. Se, jeg vil have to nær tavlede. Det er 15.400. Så det er 7.722. Skal den være alt i alt. 7.722. Så jeg går herind og siger edit. 5.000, det er 7.222. Står der placement, siger lige apply. Type placement from right. Apply. Det er måske, den er 500, så den skal være, hvis den er 500, det er den jo. Den også skal gå lidt ind, så det skal i hvert fald være 600. Sådan der. Så skal den der flyttes derhen, der bruger jeg Align Tool eller AL. Klikker på kant der, går hen og zoomer lidt ind her. Det er den kant der. Så ser det sådan ud. Den bliver monteret ind på væggen her. Det kan godt være, at den skal rykkes en anelse mere ind, måske 50 mm mere ind. Så jeg siger det Edit Type her. Og pipe from right, så den får 650. Okay. Sådan der. Hvis vi sætter den for tæt ud, kan vi risikere, at stenene løsner sig, så der skal helst være lidt. Nu skal den her spejles, fordi der har selvfølgelig en lille smule hældning på. Det kan man ikke se her. Den kan have ned mod tagløbet, og den samme, så ryger jeg hældningen lidt den anden vej. Så må jeg sige, at tagvand ryger ned her, ryger både til højre og venstre. Så jeg tager og spejler den der, går ind og bruger den, jeg har brugt før, Mirror. Så finder jeg med et punkt her. Der var det. Der. Trækker lige lidt op og venstre klikker. Og så kan jeg se, at der var et eller andet, der ikke passede her. Så længden passer åbenbart ikke. Jeg har regnet forkert. Så prøver jeg lige at se. Det var også 7.722. Og så retter de sig til. Nu retter de begge to, og det er fordi, det er den samme type, jeg har med at gøre. Jeg har ikke været så meget med type normalt, når man er, men det er fordi, jeg kun går ud fra, at man har af den type her. Så når jeg retter den ene, så følger den anden med. Så nu ser de rigtig ud. Normalt vil tagrenden måske ikke have en endebund der. Det kan vi ikke se. Så jeg hopper lige op, og så tager fat her. Så lige fat udenfor her, og hiver ned sådan der. Så får jeg nemlig fat i begge objekter. Der står også to. Så ved jeg, at gavlen den er med den. Så hvis jeg nu siger mirror her. Og jeg tror faktisk, at jeg bruger den her. Det kan jeg ikke, så skal jeg bruge den her. Nu skal de ligge lige præcis. Det gør de også. Nu ligger de symmetrisk. Kigger lige i 3D.
Og nu er der tavleløb i begge sider. Det var en lille fejl. Det er en lille fejl der. Det går herop. Der er et lille ventilationshul. Det skal der ikke være. Hvordan fikser man det? Det vil jeg opdage ret tit, at det sker det her. Og det er der jo sådan rigtig mange spørgsmål til, hvordan Søren fikser det her, fordi det er jo gået op til. Det ser jo rigtig nok ud alle andre steder her end her. Der er flere måder at gøre det på. En af måderne er at gå op under Modify, der står en. Her der er et lille, der hedder Wall Joints. Så tager fat i den og klikker hernede. Så kan I se heroppe, så står der bot og midter. Og hvis I vælger den, der hedder midter, så vil I som regel kunne fixe det her. Og så trykker I bare Escape. Og så er problemet af. Så nu ser det sådan set okay ud. Det var selve denne her kursusopgave. Den er måske lidt længere, end nogen regner med. Og ja, det er fordi, der er mange forskellige templier, hvor meget man nu har her. Og vi skulle helst være sådan, at alle ikke skulle blive arbejdsløse. Det vil sige, dem, der også kører hurtigt frem, de har altså muligheden for at nå helt hertil. Hvis I andre ikke når helt hertil, så gør det ikke så meget. I når så meget, I nu kan nå ud på den tid, I har til rådighed. Men nu ligger videoerne her, og så vil I i hvert fald kunne bruge dem til at kigge på, hvordan man får fikset det. Hov, der var lige en ting, jeg glemte. Jeg vil jo godt ændre lidt på denne her kant, der er her. Sådan ser det normalt ikke ud. Faktisk er det muren, der går en lille smule ud over, så vi ikke får frostspringninger og vand, der ligger her på den kant. Og der kan jeg tage fat i selve fundamentet her, som hedder det her op, og det vil sige, at hvis jeg bare retter den ene, så skulle den gerne rette den anden også. Så jeg siger lige Edit Type her, og så ændrer jeg på det her ved simpelthen at gå op og ændre den til selve væggen er jo 408, så hvis jeg nu ændrer den her til 400, så ved jeg, at den bliver 408. Det lyder jo lidt mystisk, at den vil blive 408, men det er fordi, den kan aldrig blive mindre end væggen, og væggen her, den er 408, det vil sige, at nu bliver fundamentet 400. Om det er tilstrækkeligt, det er, kommer jeg lidt an på jordbundsforholdene, og det kigger vi ikke så meget på lige her, men hov, her der kan vi se, der går det heller ikke sammen. Det prøver jeg også lige at fikse. Det var det her, hvis man nu klikker på væggen her, vælger den der wall joints, går herhen, så bruger det vil sige midter. Den sætter, så bliver det flot deroppe. Men det bliver noget skidt hernede. Så I bliver nødt til at bruge den, der hedder bot. Sådan der. Og så kan I se, nu har jeg så problemet deroppe. Så nu ser det rigtigt nok ud deroppe, men deroppe. Så prøver jeg at tage next. Så next. Så har vi det både fra neden ser det i orden ud. Og sådan noget. Så der er som regel flere måder. Så midter, den duer altså ikke, når det er det, der hedder Structural Foundation. Så den fik jeg også lige fanget der. Men held og lykke med det. Klikker lige herom, så man kan se det lidt i perspektiv.